Er I klar? Råbte børnene i kor som små soldater. Hurtigt gik lidt frem og tilbage foran flokken, der stod rank og lige og stirrede ud i luften. Det siger vi i jordens afskum, at der ikke er plads til sådan nogen som os her i byen. At det her er deres by, at den er forbeholdt dem. At vi aldrig kan blive dens borgere. Hvad siger I til det? Jeg siger, det her er vores by. Hvert et hjørne og hver en trappesten er vores hjem. Og de kan tage vores mad, smide os bag lås og slå, tæve os gule og blå. De kan tage vores stolthed og værdighed, men de kan aldrig tage vores by fra os.